Jeg håber, jeg skulle kunne se den her. Og jeg gør det, for jeg vil fortælle dig, altså det har været en rigtig lortemor. Altså sluk for mig. Røv og nøgler. Først kommer jeg ikke op, som jeg skal. Jeg ved godt, du siger, at jeg skal ikke tage mig. Men jeg kan ikke lade. Jeg vil irritere mig. Jeg vil holde, hvad jeg siger. Og så kommer det her med på Facebook med den her skide slanke på og skifter lort, jeg bliver tortet. Så kommer jeg op og skal have morgenmad, og så sidder den her store fede ko, som er helt... Jeg skal forklare dig senere. Nu siger du derovre. Men det er godt, du vil gøre det der. Det går til en god ting. Jeg savner dig. Helvede. Jeg savner Basse. Lille Basse, mand. Han er overalt på min telefon. Ligesom nu. Jeg elsker dig. Jeg kan ikke leve uden dig. Forstår du? Du skal forstå. Jeg ved, du forstår. Jeg er ved at blive sindssyg hele tiden. Bare kærlighed, følelser. Jeg ved ikke, det er en... Jeg vil gøre det her, fordi vi skriver, men det er mærkeligt, når man ikke kan snakke med jer. Men det går. Den 26. Og du låser sgu ikke døren. Så går jeg er god til at gå igennem døren, det kan jeg godt. Vi ses senere, skat. Jeg håber, det går godt på loven, og I får solgt en masse. Så er det bare til at fise hjem igen. Hurtigt, men jeg ved, du er hurtigt. Bruno Mars, The One I Was Your Man här i Mix Megapol. Bye bye baby. Den här veckan gästas någonting imorgon av skådespelerskan Maria Rickardsson, aktuell med filmen Känn ingen så.